Velkommen her efter pausen i The Talk Show. Her er min næste gæst, fru Østerschæt. Ja, mange tak. Du er her, fordi du har vundet i Lotto. Ja, jeg har vundet cirka 35 millioner kroner i Lotto. 35 millioner, det er en del. Nej, det synes jeg nu ikke. Ja. Hvad har du tænkt dig at bruge pengene på? Det ved jeg ikke nu. Kunne du ikke give dem til nogle fattige børn i Afrika? Nej, Hvorfor ikke? jeg er meget selvisk. Går meget op i mit udseende, som du kan se. Ja. Du har jo også, altså du var jo gift med Joachim von And. Ja, Joachim von And Østergaard. Eller Østerschæt, undskyld. Ja. Og han havde jo en del penge, kan man sige. Ja, han havde en god formue. Altså han havde jo en helt pengetank. Ja. Har du hørt om hans død? Nej. Er han død? Ja, han er død. Hvordan skete det? Ja, som du hørte før, var jeg meget selvisk og ville meget gerne have nogle penge til mig selv. Så han døde. Meget pludseligt. Ja. Ja, det kan jeg selvfølgelig godt. Det er ikke så godt. Men jeg har hørt, at der er en del italienere, fordi de så ligger i Italien. Ja. Der er en del italienere, som er Min temmelig... slot til 8,5 milliarder kroner. Ja. De er temmelig irriterende over, at du holder så mange havefester, og store havefester. Ja, det siger de jo. Ja, det ville jo også være irriterende, hvis du købte halvdelen af København og bare holdt havefester. Nej, det kan jeg ikke se. Det kan jeg simpelthen ikke se. Kan du ikke det? Nej. Nå. Men tak til fru Østerschæt. Og så skal vi til noget helt andet. Nu kommer vores personlige filmanmelder Erik, som skal fortælle om den seneste film af Rune Klan. What's up, homie? What up? Velkommen, Erik. Mange tak. Og velkommen her efter pausen til The Talk Show.
Og til min nye gæst, Ja. opfinderen Jørgen. Ja. Ja, så lige stille. Nej. Jeg har opfundet sådan noget kopienplaster, som har holdt mig vågen i alle de 14 dage, jeg har arbejdet på den der tidsmaskine. Har du hørt den? Nå, lige meget. Men 14 dage, helt uden søvn. Måske kan man se det lidt. Ingen bivirkninger. Bare tig stille. Tig stille. Som sagt, så har du opfundet en tidsmaskine, som kan rejse frem og tilbage i tiden. Ikke sandt? Jo. Godt. Har du prøvet det, at rejse frem og tilbage i tiden? Nej. Hvorfor ikke? Vil du have noget? Ja, tak. Fordi, at hvis du rejser tilbage I tiden. til fortiden, Ja. så kan du ændre på, hvad der er her i dag. Hvis det er, at du måske for eksempel ved et uheld kommer til at sørge for, at din mor ikke møder din far, Ja. så vil du ikke sidde her i dag.